kontraster. Ikke være bange. Puster i nakken. Symboler. Natur. Skrald i havet. Sindssyge ord. Greenpeace. Kan jeg låne 5 minutter? Hvis du ser denne video, får du en mysli bar. Ord, jeg ikke forstår. Har du 2 minutter? Amnesty. Jeg får 5 kroner i lommepenge. Dracula. Snus. Menneskerettigheder. Nemt at komme af med Amnesty. Hej. Vil du snakke? Miljøbevidst. Skraldehoveder. Arbejdsløs. Grænser. Luftforurening. Damn. Flere elbiler. Panik. Kaos. Smerte. Skal du have hjælp? Måske. Mennesker er ikke en skid værd. Vi burde ikke være her. Ja. Vi er her bare for at svine universet til. Ja. Luksusdyr. Rolex. Gucci. Parfume er ikke særlig godt for miljøet. Dufter af barndom. Så er der noget barndomsslik. Regnbuefarvede sure vingummibuller. Forgav. Problemer. Kiosker. Flade og brede. Snolle 1-2 kroner stykke. Lakridspulver. Det var alt for dyrt til mig. Sneglehus. Hjemløs. Primitive. Luksusdyr i forhold til alle andre dyr, der findes. Vi har overtaget verden. Vi har måske ikke overtaget verden. Vi var måske de første. Vi kommer måske ikke fra æberne. Måske ikke engang det. Vi kommer måske ikke fra parasitter. Kristendom. Vi har ikke blot tænkt. Glemt fortiden. Oplagt. Roskilde.